Hakuya isoho Musorua naikiku na hamunku Johan chispuni tu pasu Ya chai wang winyasu Hakuya isoho Musorua naikiku na hamunku Johan chispuni tu pasu Ya chai wang winyasu Hakuya isoho Musorua naikiku na hamunku Johan chispuni tu pasu Ya chai wang winyasu Hakui chiti warmi wawa Hatari Yohananda Yaki Sohuna nasunki Humantaya Kusis hakashanki De var ældre, de var fattige, de var kvinder, og så var de også ofte enlige. Det var dem, der var i udkanten af samfundet, som ikke klarede sig så godt økonomisk, hyggeligt så gennem tilværelsen, gik fra dør til dør og tiggede om almisser. Og det skabte ofte utryghed i samfundet, særligt i krisetider, hvor hvis man ikke kunne give dem noget, så måtte man jo sende dem bort. Og de her folk kunne jo også godt finde på at sige, så kan de fandme tage altså, som man siger, på dansk. Hvis der så skete en uforklarlig ulykke bagefter, så var det jo frygten for den diabolske trolddom og de her hekse, og der man kiggede hen for at finde forklaring på ulykken. Maren Ringsbjerg og Christian Buchholz og Maren Splids, de er alle tre nogen, som er meget kendte for deres trolddomssager. De blev mistænkt for at være hekse, og deres sager de nåede hele vejen her til Københavns Slot, og de blev indsat i Blåtårn. Det var ikke almindeligt. Normalt så blev de her trolddomssager i Danmark ført i lokalsamfundet. De blev både tiltalt, de blev dømt, og dommen blev eksekveret ude hvor de boede. Det at sagerne kommer herind, hun ernærer sig simpelthen ved at praktisere hvid magi. Hun er sådan en, folk konsulterer, hvis de er syge, tror at de er blevet forbandet, noget af en slags, så hun sådan en, der går til. Man kan godt tænke, at jamen, det er jo oplagt, at hun bliver tiltalt for trolddom. Men faktisk så de her kloge folk, de var ret almindelige i lokalsamfundet, og de fylder kun omkring 10% af de trolddomstiltalte i Danmark. Maren Ringsbjerg, hun var blevet ind i de her Køge Husgårds trolddomsprocesser. Resten af dem, der blev tiltalt i sagerne der, de blev dømt og henrettet lokalt. Maren Ringsbjerg, hun blev også dømt lokalt. Men så blev din sag på foranledning af Christian IV bragt herind alligevel. Hun kommer ind og sidder her i Blåtårn i 16 dage, bliver udsat for tortur herinde, altså den endelige sådan tilståelse, hun skal komme med her. Og det er meget underligt, det er simpelthen ikke almindeligt.